Her ser vi en kommunikationsmodel, og som jeg også nævnte, så er kommunikation det er jo en af vores vigtigste værktøjer som ledere. Det er jo den måde, vi kommunikerer på, vi får vores medarbejdere til at følge os, vores medarbejdere til at udføre de opgaver, de skal, gå i den retning, vi gerne vil have. Så det er jo en af de vigtigste ting, at vi som ledere er god til at kommunikere og forstår den her kommunikationsproces. Så en af modellerne, der er mange modeller, men en af dem, jeg viser her, det er Kotlers model for markedskommunikation. Og jeg synes, den er ret interessant, at der er mange elementer, vi bør huske, når vi kommunikerer. Over til venstre, der har vi sender, altså afsenderen, det er jo mig som leder, jeg vil sende et budskab til mine medarbejdere. Det har jeg oppe i hovedet, så skal det skal jeg have på en eller anden måde kodet. Hvad er det egentlig omkring det her budskab, jeg skal til at sende? Hvad er det, jeg vil sige? Hvad er det for information, jeg vil give dem? Så det skal jeg ligesom have filtreret og traktet ned, så jeg ligesom giver dem det, de skal have, og ikke mere og ikke mindre. Når jeg så fundet ud af, hvad det egentlig er, jeg vil fortælle dem, så skal jeg så have fundet ud af, hvordan jeg vil fortælle dem det. Det er jo mediet. Så det er jo hele det der, altså bruger jeg intranet, er det op på ølkassen nede i kantinen, er det på en mail, er det en video, er det en rapport, er det flere af dem i kombination. Så skal jeg finde ud af, hvad for et medie vil jeg sende budskabet i. Og så skal jeg selvfølgelig lave budskabet, enten skrevet det, eller optaget det, eller hvad det nu er, jeg skal gøre. I de her medier, der skal jeg have lagt beskeden ind. Så bliver det jo så sendt til mine modtagere, mine medarbejdere. De afkoder det jo så, og det er jo der kan være en udfordring, blandt andet. Ikke? Fordi jamen, når de afkoder det, jeg siger måske noget omkring økonomi, som jeg er inde i og er vigtig for mig, og jeg har en uddannelse i, men det er måske ikke så interessant for den medarbejder, der arbejder med at udvikle organisationskultur. Så de afkoder det, jeg siger på en bestemt måde, men det er ikke sikkert, det er sådan, jeg havde tænkt det. Så det er jo der, hvor de begynder at afkode det, jeg har sendt ud fra deres indre landkort. Hvad er det for nogle præferencer? Hvad er det for en uddannelse? Hvad er det for en baggrund, de har? Alle de ting, de nu har med i bagagen, det er jo det, der har en indflydelse på, hvordan de afkoder det budskab, jeg har sendt. Og så er det selvfølgelig helt over til at sige, okay, så er det over ved min modtager, receiveren herovre. Og så har jeg ligesom fået mit budskab igen. Så er det jo, så jeg kan begynde at se på, hvor godt har jeg sendt det her budskab. Det kan jeg jo lige præcis se på det svar, jeg får. Okay, gør mine medarbejdere så egentlig, som vi har aftalt, eller som jeg gerne vil have dem til i mit budskab? Det er jo et svar. De gør, som vi har aftalt, eller som jeg har kommunikeret. Det kan også være, at de ikke gør det. De løser opgaven på en anden måde, end jeg egentlig har kommunikeret til dem, fordi de har afkodet det på en bestemt måde. Så jeg kan se den måde, medarbejderen reagerer på, direkte eller indirekte, om jeg har sendt mit budskab rigtigt. Og det er jo det, der giver mig noget feedback. Det kan jeg lære af, da jeg sendte det på den her opgavebeskrivelse på en mail. Det gjorde medarbejderne ikke, som jeg gerne vil have det. Hvad er det så måske den mail, jeg skal have lavet om? Eller skal jeg vælge et andet medie? Jeg skal ned og fortælle dem, eller det vise det. Så det er der, jeg får noget feedback til min kommunikation. Og så skal jeg forhåbentlig, hvis jeg er interesseret i at udvikle mig ikke som leder, så kan jeg tage det med mig tilbage og sige, der var et eller andet, der ikke virkede i min kommunikation. Hvad var det? Og hvad skal jeg ændre til næste gang? Så den tager meget udgangspunkt i, at vi også kigger indad, når vi sender et budskab, og ikke ved at sige, det er alle de andre, der er nogle fjolser, de forstår ikke, hvad jeg siger. Nej, det er også vigtigt at kigge indad, var der noget af det, jeg gjorde i min kommunikation, der egentlig mudrede billedet, eller gjorde, at de ikke helt forstod det, som jeg egentlig havde tænkt det. Så det er også vigtigt, det der med at kigge på svaret, hvordan reagerer min modtager på mit budskab, og bruge det som feedback til at forbedre min kommunikationsproces til næste gang. Eller selvfølgelig også at lære, hvad var det egentlig, jeg gjorde godt, hvad virkede godt, det skal jeg gøre igen næste gang. Og så har han jo den her interessante kasse inde i midten, noise, altså det er alt det her støj. Og det kan jo sådan set fremkomme i alle de her processer. Ikke? Det kan være mig, der skaber noget støj, fordi jeg har et bestemt udgangspunkt i min kommunikation. Når jeg kommunikerer til mine medarbejdere, så tænker jeg på en bestemt situation, eller jeg har en bestemt baggrund med noget bestemt faglig viden, der gør, at jeg tænker på en måde. Det kan skabe støj ved mine modtagere, fordi de ikke har samme baggrund eller samme viden. Det kan også være det medie, jeg vælger. Jamen, jeg skulle ikke have sendt den her sms med opgavebeskrivelsen. Jeg skulle faktisk have lavet en video med det. Eller jeg skulle ikke have lagt det op på internettet. Jeg skulle have gået ned og snakket med de her medarbejdere. Så det kan også være mediet, der skaber støj. Det vil selvfølgelig også være meddelelsen, ikke? At det, jeg sender ud,
det har medarbejderne ingen interesse i, eller de har en negativ holdning til det. Det kan også være en positiv holdning til det, og det skaber noget støj i budskabet. Og det er selvfølgelig også være mine modtagere, der skaber støj. De har noget aversion over for mig, de kan ikke lide mig, eller de synes, det jeg kommer med, det giver ikke mening, eller det er negativt, som jeg nævnte før, over for dem, så det kan også være det. Så modtageren afviser budskabet. Så kan det også være noget med hastighed, hvor hurtigt går det, hvor langsomt går det, hvilke rækkefølge kommer informationerne i, for meget information, for lidt information. Så der er en masse af de her støjkilder, det er jo dem, Kotler siger, det er jo dem, jeg kan begynde at forstå, hvis jeg kigger på svaret fra min modtager, og bruge det som feedback, og derved udvikle min kommunikation, sige, hov, der var den her støjkilder, den her støjkilder, den her støjkilder i min motivation, eller i min kommunikation, hvordan gør jeg det bedre næste gang, eller hvordan minimerer jeg dem næste gang?